faktisk dejligt at se så mange mennesker her i dag. Og jeg vil gerne sige rigtig hjertelig velkommen til alle jer, som har valgt at bruge sådan en smuk og længe ventet forårssøndag eftermiddag her i dag. Og en stor og særlig velkomst til alle aktørerne, oplægsholdere, kunstnere, musikere, som bidrager til eftermiddagens program. Vi er mange, som har glædet os til denne markering og festligholdelse af et jubilæumsår for det gamle hospital, nemlig 160 år. Måske et lidt skævt antal år for en jubilar, men en god anledning til på lidt festlig vis at rette opmærksomheden på det gamle sted og den historie, det rummer. Den smukke arkitektur, funktionen og tankerne bag, forandringer og tidens tand i de gamle bygninger. Alt dette fulgt op af nye perspektiver på fremtidens arkitektur og rum for psykiatrien. Til hospitalets 50-års jubilæum i 1902 skrev den da forhenværende overlæge ved Jyske Asyl, Frederik Hallager, i bogen Jyske Asyl 1852-1902, et kapitel med overskriften Den moderne sindssygeanstalt og publikum. Kapitlet begynder han således. Der er aldrig gjort og vil aldrig blive gjort så stort et skridt fremad i sindssygebehandlingen, som det, der betegnes ved overgangen fra detentionsanstalter til helbredelsesanstalter. Og det var det skridt, den danske stat gjorde for 50 år siden ved oprettelsen af helbredelsesanstalten for sindssyge i Nørrejylland. Og ja, et betydningsfuldt tiltag, som blev afsættet for udviklingen og alt det, der sidenhen er føjet til inden for psykiatrisk behandling. Og nu har mange af jer sikkert gennemskuet, at det ikke helt stemmer med årstallene. 1852 og 1902 har jeg lige sagt. Og så 2013. Og jo, vi har snydt lidt på vægtskålen. Det korrekte år for 160-årsjubilæet var naturligvis sidste år i 2012, og helt eksakt den 1. september. Men på det tidspunkt, der var hele hovedbygningen her indhyllet i presenninger, i stilaser, der var container, der var skurvogne, man kunne næsten ikke se, hvad der var hvad. Og det var fordi, vi skulle have nyt tag på, og fordi den fine festsal her også blev renoveret. Så derfor så valgte vi at lægge festen til her i april, hvor det blev forår, og hvor det så smukt ud igen her. Ja, for nu er jeg faktisk, så kommer taler og oplæg som perler på en snor. Der er ikke tænkt pauser ind, der er sådan lige nogle skift i forhold til, der skal anvendes PowerPoint indimellem. Og nu, jeg ved godt, at der er kun ganske få stole, og I må skiftes til dem, eller hvad I nu gør. I er hjertelig velkommen til at blive her til alle perlerne. Man må også gerne rykke lidt og gå ud til nogle af alle de andre aktiviteter, og så må man selvfølgelig gerne bruge bordene her. Det er sådan, de gamle rammer er. Nu vil jeg straks give ordet videre til regionsrådsmedlem Flemming Knudsen, som vil holde åbningstalen. Hjertelig velkommen. Jeg er glad for at være her i dag til dette flotte arrangement, hvor vi fejrer 160 år, og som vi hørte, og 7 måneder og 14 dage, for det her psykiatriske hospital i Risskov. 160 år er lang tid, og der er sket meget inden for psykiatrien i den tid. Det gælder i forhold til bygningerne, de fysiske rammer, i forhold til det behandlingsmæssige og den gensidige sammenhæng mellem behandling og fysiske rammer. Det vil vi høre meget mere om i de spændende oplæg, som følger her i dag. Her vil der både være fokus på fortiden og historien om psykiatrisk hospital her i Risskov og på fremtidens psykiatriske byggeri. Det sidste er også noget, jeg vil komme lidt ind på. Først vil jeg dog rose Museum Owatashi for at have taget initiativ til dagens spændende arrangement. Vi står i disse år over for en række store forandringer i psykiatrien i Danmark, hvor vi sætter kursen for de kommende års indsats. Det er efter min mening vigtigt, at vi i den forbindelse er opmærksom på, hvad vi kan lære af historien, og at vi får taget de gode erfaringer og viden med ind i udformningen af fremtidens psykiatri. Og det er dagens arrangement også et godt bidrag til. Jeg vil gerne sige lidt om, hvor vi står i dag i psykiatrien, og om de planer, vi har for de kommende år, særligt i forhold til hospitalet her i Risskov. Der er i disse år generelt en stigende fokus på forholdene for mennesker
med psykiske sygdomme, og det er godt. Desværre er baggrunden for det ikke god, nemlig at flere og flere mennesker her i landet modtager psykiatrisk behandling. Og det er bestemt ikke i orden, at en nylig opgørelse fra Rådet for Socialt Udsatte viser, at forskellen i middellevetid for mennesker med psykisk sygdom og såkaldt almindelige mennesker er stigende. Slet ikke, da der i forvejen er en alt for stor overdødelighed for de psykisk syge. Det skal vi have gjort noget ved, så vi i stedet for en øget ulighed i sundhed, i stedet for skabt en større lighed. Det er helt klart en af de største prioriteter, vi har på psykiatriområdet i dag. Behandlingspsykiatrien er pt. Under en voldsom udvikling i retning af, at patienter med psykisk sygdom i stadig højere grad ligestilles med somatiske patienter. At der sker en øget specialisering på diagnoser og på kompleksitetsniveau. At der indføres behandlingsgarantier. At der indføres udrednings- og behandlingspakker, dog afventer en garanti omkring diagnostisk afklaring, en vurdering af den lægelige kapacitet i psykiatrien. Der sker en udvidelse af målgruppen til i stigende grad at omfatte ikke-psykiatriske lidelser. At der sker en centralisering af behandlingstilbudene, både for at sikre en øget specialisering og stærke faglige miljøer. Der sker en omlægning fra længerevarende stationære forløb til kortere intensive ambulante forløb. Og at der er en stigende fokus på udredning af somatisk sygdom af patienter med psykisk sygdom. Her i Region Midtjylland ser vi blandt andet konkrete udtryk for denne udvikling i form af den specialisering, der har fundet sted de senere år i psykiatrien. Herunder omlægningen af afdelingerne her i Risskov. Vi ser det også i forskningsmiljøet i Risskov. Et forskningsmiljø, hvor der er stor fokus på at styrke den kliniske forskning. Og vi ser det gennem det vedvarende kvalitetsarbejde og det fokus, vi har her i regionen på kvaliteten i arbejdet. Det er en positiv udvikling, vi ser, og omlægningerne betyder, at flere patienter kan behandles tidligere og mere effektivt. Vi har fra politisk side et stort fokus på psykiatrien, og det er min opfattelse, at man på alle niveauer har et meget stort ønske om at finde gode løsninger på områder til gavn for patienterne. Fra regeringens side har man pt. Nedsat et psykiatriudvalg, som skal kulegrave psykiatrien for at sikre regeringen et solidt grundlag for, hvordan indsatsen til mennesker med psykisk sygdom fremover skal tilrettelægges og gennemføres bedst muligt, inden for de eksisterende økonomiske rammer jo desværre. Der er under psykiatriudvalget nedsat 13 arbejdsgrupper, og vi er selvfølgelig tæt involveret i dette arbejde fra regionens side. Det er planen, at psykiatriudvalget skal afrapportere til regeringen medio 2013, og det er mit håb, at vi får nogle klare resultater ud af arbejdet, som man kan omsætte til konkrete forbedringer. Vi har også i Region Midtjylland stor politisk fokus på psykiatriområdet. Vi har netop i marts i år vedtaget regionens nye psykiatriplan for 2013 til 2016, hvor hovedvisionen er bedre behandling og længere liv til flere med psykisk sygdom. Med planen ønsker vi målrettet at adressere problemet med overdødeligheden for mennesker med psykisk sygdom. Det er min overbevisning, at vi med psykiatriplanen har fået lagt et godt fundament for det videre arbejde med at forbedre indsatsen i psykiatrien i Region Midtjylland. Et af hovedtemaerne i Region Midtjyllands nye psykiatriplan er de fysiske rammer i psykiatrien. Det er centralt, at de fysiske rammer understøtter kvaliteten i behandlingen og samtidig giver mulighed for en forstærket indsats og en forstærket integration og samarbejde mellem psykiatrien og somatikken. Og jeg skal måske lige for en god ordens skyld forklare det ord somatikken. Det er jo ikke sikkert, at alle tilstedeværende ved det. Men somatik er jo den fysiske sygdom, hvor man kan sige, at psykiatrien er den psykiske. Men jeg ser stort behov for at skabe en bedre sammenhæng mellem den psykiatriske indsats og den somatiske indsats for borgere med psykiske sygdomme. Det handler lidt for enkelt om, at vi skal blive bedre til at identificere og behandle både de psykiske sygdomme og de somatiske sygdomme. Når borgere med psykiske sygdomme i dag har en væsentlig kortere middellevealder end øvrige danskere,
så skyldes det til dels, at de somatiske sygdomme ikke altid bliver diagnostiseret og behandlet. I hvert fald ikke tidligt nok. Det skal vi blive meget bedre til. Vi skal have styrket samarbejdet mellem psykiatrien og det øvrige hospitalsvæsen, så borgerne med psykiske sygdomme får samme muligheder som andre for at få et langt liv. En af måderne er ved at skabe et tættere fysisk arbejdsmæssigt og forskningsmæssigt samhørighed. Med nye fysiske rammer vil der blive mulighed for at gøre tingene endnu bedre. Og med en placering i sammenhæng med den somatiske del af hospitalet vil der blive bedre mulighed for at tage vare om både psykiske og somatiske lidelser i en helhed. Jeg er heller ikke i tvivl om, at det vil skabe både et bedre forskningsmiljø og en mere helhedsorienteret behandling af patienterne. Det vil blandt andet konkret betyde, at vi kan etablere fælles akutmodtagelse for psykiatriske patienter og andre patienter. Jeg tror samtidig, at en større integration mellem det somatiske og psykiatriske hospitalsvæsen vil være med til at sikre en større lighed mellem de to dele og forhåbentlig bidrage til en afstigmatisering af psykiske sygdomme. Det ser jeg som et meget konkret eksempel på, hvordan de fysiske rammer påvirker de behandlingsmæssige muligheder. Samtidig skal man ikke være blind for, at de fysiske rammer har stor betydning for arbejdsmiljøet på afdelingerne. Konkret i forhold til det psykiatriske hospital her i Risskov, må vi konstatere, at de bygningsmæssige rammer efter 160 år og lidt restaurering indimellem, ikke længere er 100% tidssvarende. Og derfor er en udflytning af psykiatrien fra Risskov til Skejby i forbindelse med det nye universitetshospital et højt prioriteret mål for regionsrådet. Det er vi i gang med et konkret projekt omkring, og jeg tror, at det vil blive en kæmpe gevinst for både patienter, pårørende og medarbejdere, når vi får et helt nyt psykiatrisk hospital på plads i tilknytning til det nye universitetshospital. Når det er sagt, så vil det da også for mig og mange andre, tror jeg, være med et vist vemod, at vi på et tidspunkt må forlade Risskov og disse gamle, prægtige bygninger. Det er ikke kun her i Risskov, at vi skal kigge på de bygningsmæssige rammer, men det er her, den største udfordring er. Vi anerkender betydningen af de fysiske rammer for udviklingen af psykiatrien, og derfor skal vi kigge hele vejen rundt i regionen. Det betyder blandt andet, at vi også meget gerne vil integrere psykiatrien i det nye hospital, vi bygger i Vest, i Gødstrup, ligesom der er andre relevante projekter. Lad mig runde af med at konstatere, at psykiatrien efter min opfattelse er inde i en overvejende positiv udvikling i disse år, og det vil blive meget interessant at følge denne udvikling i de kommende år. Men det kan blive bedre. En psykisk sygdom rammer patienten og de pårørende lige så hårdt som en fysisk sygdom. Et brækket ben kan man forholde sig til. Det er synligt, og der er en klar behandling. En psykiatrisk lidelse er sværere at forholde sig til for de fleste. Psykiatrien skal være en del af det samlede sundhedsvæsen i Region Midtjylland, hvor der allerede nu er et voksende samarbejde mellem psykiatrien og andre dele af sundhedsvæsenet, både omkring behandlingen og i forhold til forskning og udvikling. På den måde kan vi bedst muligt hjælpe psykiatriske patienter. Det er nemlig et stort problem for mange psykisk syge patienter, at de samtidig lider af fysiske sygdomme. Samtidig bliver der en fælles akutmodtagelse, der bliver en del af det nye universitetshospital. Her vil der være alle typer af akut behandling, også af akut psykiatrisk behandling. Vi skal også sikre en bedre finansiering af psykiatrien. Psykiatrien fortjener samme prioritering som andre dele af sundhedsvæsenet. Vi skal væk fra, at nye initiativer i psykiatrien finansieres gennem midlertidige puljemidler. I stedet skal nye initiativer finansieres gennem permanente finanslovsbevillinger. Der bør sættes flere penge af til psykiatrien, og bevillingerne til psykiatrien skal ske af fordøren. Det er uværdigt, at så mange bevillinger til psykiatrien sker via puljemidler. Psykiatrien skal som de fysiske sygdomme på finansloven. Men, som jeg startede min afrunding med, der spores en positiv udvikling. Det gælder heldigvis også i forhold til den måde, vi som samfund opfatter medborgere med en psykisk sygdom på. Her ser vi meget glædeligt, at vi bevæger os mod en større og større ligestilling mellem borgere med og uden psykiske sygdomme og mod en afstigmatisering af psykisk syge. Vi er der ikke helt endnu,
Men bevægelsen går i den rigtige retning, og det er en bevægelse, vi skal understøtte og fremme. Med det vil jeg slutte med at ønske en fortsat god og spændende eftermiddag til alle. Tak for ordet.